Jamen, grunden til, at jeg har fået farmsikring, det er jo sådan set, at der var jo nogle teorier og noget rundt omkring i landet, og så tænkte jeg, at det måtte jo gøres et eller andet, fordi forsikringsselskabet ville jo nok kræve, at vi gjorde noget. Og så på messen i Herning, der kontaktede Sikring Syd, om det var noget, de prøvede at se på. Og det var de velvillige. Frank kom og kiggede på området, og vi fik fundet en rimelig løsning med nogle kameraer og kattehegn, så vi kunne holde katten ude og hvad det ellers måtte komme ind vej ind. Og efterfølgende har vi fået sat en gaskanon op. Og gaskanonen er egentlig mest, fordi at på grund af smittefare fra luften under havmåger, vi har en del måger på stedet. Og efter vi har fået kanonen op, har vi set ikke måger på stedet. Vi har ingen fejlalarm på anlægget efter mågekanonen kom op der. Så derfor. Ydermere har vi så kan det udbygges til, at vi kan få sikring på vores vand, så vi kan følge med i, om vores vandværk eller vandsystemer ude, det kører hele tiden. Og det tror vi også på, det virker. Så vi ikke pludselig står der med hele farmen frosten ned i disse her vintertider. Jamen, vi har også fået videoovervågning op, så vi kan følge med på, hvad der sker her på farmen. Både i den ene og den anden retning. Og i tilfælde af, skulle der være noget, så kan vi dokumentere, at der har været nogen på stedet. Og det har vi på alle åbne arealer. Så vi har dokumentationen i år, hvis det er. Og vi har, så vi kan sende det direkte til computeren hjemme. Så det tror jeg på, det er i år. Vi er dækket, som vi skal være.